Men bordets glæder handler jo også om det, vi oplever rundt om bordet. Og det forhold, at vores daglige glæde ved at komme ned og spise et godt måltid mad, både handler om at sidde og have det hyggeligt, spise noget lækkert sammen med kollegerne, men også handler om hele tiden at blive mindet om, at hos os har vi den rummelighed, der skal til for, at selv udviklingshæmmede medborgere kan finde en meningsfuld beskæftigelse hos os og hente livskvalitet i at være sammen med os i hverdagen og passe et rigtig godt stykke arbejde, som de gør for os hver dag. Det er virkelig noget, der giver mening, og mening det er den mest centrale motivationsfaktor for de ansatte her hos os. Den giver os noget, vi kan være fælles stolte af. Det er et ikon for åbenhed. Det er et ikon for det, som er det væsentligste for os, der arbejder i kommunen, nemlig at skabe mening og livskvalitet for vores borgere. Så er der selvfølgelig også den udadrettede, og det er den, der handler om at sige til omverdenen, det, som man skal søge her til os for, det er, hvis man gerne vil søge mening i sit arbejde. Hvis man godt vil være med til at gøre en forskel. Hvis man godt vil være mere rummelig. Hvis man vil være mere åben og imødekommende over for anderledes tænkende. Så det her er et godt sted. Og det er Gladmad-projektet med til at brande os på. Det, man skal være opmærksom på, når man gerne vil have sådan noget op at stå her, det er, at naturligvis skal man 100% søge og respektere og anerkende den medarbejderreaktion, man får. Vi havde et stort informationsmøde, hvor jeg forelagde ideen. Og jeg pressede faktisk medarbejderne for, at de skulle komme med bemærkninger og spørgsmål. Jeg tænkte, jamen er de overhovedet trygge ved sådan et projekt? Synes de overhovedet, det er nogen god idé? Og de reagerede med takfaste klapsalver. Vi var alle medarbejdere samlet nede på informationsmødet. Og for mig er det en rigtig, rigtig god måler på, at de kommunale ansatte i Allerød Kommune, de vil rummeligheden. Og det at skabe livskvalitet for andre, det er noget af det, der handler om den inderste mening i jobbet, når man er ansat her hos os.